Hej og velkommen til den her video. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man hacker i Pokémon Go. Og i iPhone, der kan I lige se, hvad det er for en. Jeg mener det, altså I kan se herinde, det er, på min er det 9,3,4, for jeg har ikke installeret 9,3,5, og det gider jeg ikke. Og så skal vi se, hvordan man downloader Pokémon Go hack. Så i stedet for I sidder eller går rundt udenfor, så kan I sidde derhjemme i sofaen eller lænestolen, ligge i sengen, lige der hvor I vil være. Men så skriver I bare iOS der. Så skriver iOS IMUS. Det skriver jeg. Og så tager jeg den øverste. Så venter jeg lidt. Der står nemlig også 5 sekunder. Når I så kommer ind, så trykker jeg på den, der står Download on your iDevice. Og så trykker jeg Installer. Skriver koden. Trykker Installer og installere. Trykker jeg OK. Når så gjort det, så kan I lukke tingene. Så går jeg ind på den. Så lige 2 sekunder, min skal lige. Okay, det er den godt nok langt om. Men hvis den ikke kommer mere, så kan jeg trykke på den, der hedder Refresh. Det plejer at hjælpe. Der kan den. Så går jeg ned og trykker på den, der hedder Newest Apps. Trykker på Pokémon, og så install. Så først så downloader I nummer 1. Og venter lidt, så trykker jeg Installere. Trykker jeg Install igen, og så tager jeg 2'eren. Og installerer. Så kan I så gå ud. Når det så er downloadet, så går jeg i indstillinger. Og så trykker jeg i generelt. Helt ned i bunden. Trykker på den der beskrivelse og enheder. Så, det var forkert. Så den der Tiajin ting. Og så trykker jeg bare godkendt. Så er den godkendt. Så kan I gå ind på Pokémon. Og så tryk tillad, så skriver I jeres, altså I behøver ikke at skrive jeres rigtige fødselsdato. Så logger jeg lige ind. Og jeg er allerede logget ind, så kan I bare logge ind med jeres Google-account. Så trykker jeg tillad. Trykker jeg OK. Når I så kommer ind, så vil jeg råde jer til, og så hvis I kan se hjerte hernede i bunden, så trykker jeg på hjertet. Nede i bunden, dernede ved Pokémon'erne, så trykker jeg der, så kan I skrive home, og der er for eksempel en smile, OK. Sådan, så kan I gå op i teleport, select, collected, og så trykker I bare home. Men så det andet jeg også vil vise jer, det er, I kan for eksempel gå ind på Safari, så går I her på slettede, så skriver I Pokesniper. Og så pokesnipers.com. Okay. Ja. Så kommer I hen, så kan I se alle de Pokémon. Men ja. Og så for at gøre det nemmere, så kan I trykke på den her hernede. Den der firkant med pil opad. Og så tryk føj til hjemmeskærm.
Så jeg kan kalde den Pokesniper kalder jeg den bare. Så en glad smiley. Tilføj. Så tilføjer jeg den. Så kan I lægge den her Pokesniper. Så lægger jeg herind. Og skal lige åbne igen. Sådan. Så er vi herinde. Så går jeg ind under teleport. Uden at lukke Pokémon. Så går jeg ind i Pokesniper. Og så vælger vi bare lige en. Lad os tage... Hvad skal vi bare tage en... I tager bare en Lickitung. Så holder I jeres hånd. Hold den på tallene. Så I kan gøre sådan her. Så trykker I kopier. Altså sådan så I har det hele. Så går jeg herind. Trykker 2 gange. Past. Så går jeg hen, så skriver I. Så det øverste. Eller det forreste. Det skal I skrive ned under. Så I skriver sådan her. 114.176.308. Så kan I gå her og skal I slette det der. Sådan der. Det er det I skal. Og så OK. Så trykker I move. Så. I må ikke. Så trykker I på Lickitung. Ja, der kom den. Så må I ikke røre jeres Pokeballs eller noget. I må ikke røre noget. Så går jeg ved teleport igen. Så trykker I select. Collected. Og så trykker I bare på home. Og så trykker I OK. Og så move. Fordi at hvis I bruger jeres Pokeballs uden at gå tilbage, så bliver I bandet. Okay. Sådan. Nå. Ja, nu er jeg så bandet. Men det er jo så det, fordi at det er et nyt sted, jeg står her. Men det er jo så, hvad det er. Og jeg vil sige tak, fordi I så med. Og så ses vi bare i næste video. I må have det godt. Hej.